Nu skal vi til at tale lidt omkring færdselsloven, og hvor færdselsloven den gælder henne. Og til at starte med, så gælder færdselsloven på en vej. Og en vej, det er ikke bare som vi kender det ude på selve kørebanen, men en vej, det kan altså også være sådan noget som almindelige veje, broer, tunneller, pladser, cykelstier osv. Så det er altså der som udgangspunkt, hvor at færdselsloven den gælder. Men for at færdselsloven den så kan gælde, så skal der være 3 krav, der er opfyldt. Til at starte med, så skal der være en vej, og det var det, som vi nævnte før. Og så skal der være det, der hedder almindelig færdsel. Og det vil sige, at alle har mulighed for at komme derind, og alle i virkeligheden også gør det. Og det er uanset om vejen den er offentlig eller privat. Det sidste krav, der gør sig gældende for, at færdselsloven den træder i kraft, det er, at der skal være flere trafikantarter. Og det vil sige, det kan være sådan noget som bilister, cyklister, fodgængere osv. Så hvis de her 3 krav de er opfyldt, jamen så gælder færdselsloven. Så lad os prøve at kigge på et lille eksempel, der belyser det. Vi har her 2 byer, Vestby og Østby, og mellem de her 2 byer, der ligger der en bondegård. Ude på selve hovedvejen, der har vi jo en vej. Vi har også almindelig færdsel. Folk kommer der, folk har adgang til at være der, og de kører ud på vejen. Og så har vi det, der hedder forskellige trafikantarter. Og det vil altså sige, at færdselsloven den gælder derude. Men ude ved siden af vores hovedvej, der har vi en bondegård. Og inde på bondegården, jamen der er det ikke sådan, at der er mulighed for, at alle kan komme ind. Og det er heller ikke alle, der gør det. Og vi har heller ikke flere forskellige trafikantarter, så derfor så gælder færdselsloven som udgangspunkt ikke der. Men så sker der det, at inde på bondegården, så begynder man så at sælge nogle æg. Og det betyder så, at bilerne, som kører ud på vejen, bliver lige pludselig ført ind på bondegården. Og det vil sige, at inde på bondegården, der har vi lige pludselig en vej, ifølge færdselslovens definition. Vi begynder også at have mulighed for almindelig færdsel, fordi folk kommer derind, og det gør de også, når de skal ind og købe de her æg. Og så har vi også forskellige trafikantarter. På det her tidspunkt, der er tale om bilister, men det kunne lige så godt være, at folk kommer gående, eller cyklende, eller noget andet. Og det betyder, at nu begynder færdselsloven altså at gøre sig gældende. Før der var det jo således, at når færdselsloven ikke gør sig gældende inde på gården, så kunne man godt vælge at køre bil uden for eksempel at have sele på, eller have en bil stående, som der ikke har nogen nummerplade på. Men nu gælder færdselsloven altså, og det betyder, at så er den samme lov gældende ude på de almindelige veje, som der nu også gælder inde på bondegården. Kigger vi på et almindeligt billede, for eksempel det her, jamen her der har vi en privat vej. Postbudet har mulighed for at komme der. Vi kan se nogle fodgængere, som der går på vejen. Det vil sige, at vi har en vej. Vi har forskellige, vi har almindelig færdsel på vejen. Alle har mulighed for at komme der, og alle gør det i virkeligheden også. Og så har vi så forskellige trafikantarter. Og det vil sige, at selvom det er en privat vej, jamen så gælder færdselsloven altså her.